Vi går herude i ødemarken og spiller golf. Man holder bold ned! Og vi synes, der er konceptet. Det spiller skændigt. Masha, hun er jo alt for aggressiv. Hun har jo blødninger helt op i tandkødet, så hissig er hun. Tosset med golf. Det var jo som en voldsom orgasme. Fredag kl. 20 på TV3 Plus og Viaplay.dk.